Tommy, har du den her omdrejningskælder i bilen? Okay. Så var der en lille pige på byen, og så tænkte jeg, at jeg skulle slå hende, så var hullerne i bordet, servobordet, der var så stort. Det er bare noget, der virker. Kan du have din gang til, Per? Eller klarer du det? Så man vinder, hvis man vinder på pælen halv omgang, så kan man faktisk ikke blive. Nej, den er skåret til at trække vinden den vej. Ja, ja, den er også skåret ligesom en vinge jo. Ja. Ja. Så hvis kuglen ligger den forkerte vej, så holder den fest op. Er det bare ud af landvejen? Modvind? Ej, det er faktisk skåret til det her. Skal den ikke? Hvis vi skal rette os efter det.
meget vildt.